Vi er 9 babys i en Airbnb. De kan alle lide Johnson, kig forbi. Karamel ting med fed energi. Hun er flot med en flaske, der er god kemi. Den anden hun var op, og det er også helt fint. For min bror holder sne, så der stænger bag i. Rundt bagparti som appelsin. Der er ikke noget stop, tryk start i. Jeg har ikke brug for en stylist, baby. Niggas ved godt, man har stil. Hun spørger, hvorfor jeg halter og sagde til en baby, der er packs i mine jeans. Jeg kunne ikke lægge nogen freestyle for dig, den er stil, den kom ikke for free. Du kan ikke fange mig i H&M jeans, de er jeans, de kom fra Cortez. Kalder min white girl Emma, fordi hun elsker at tage Mali. Tivoli Hotel med grams, der venter 4 days nede i lobby. Du hate på mine ting, men du laver ikke, men bror, please go finde en hobby. Drip, det kom fra Pasha, fordi det er fashion, vi går op i. Sagde til min bror, just eat som Jesper. Herude på at lave boks som Kessler. Prøv at anrige, så det er penge vi er efter. Jeg glem hvor vi startede i kælder. Kun få som der med mig i dag. Jeg kan ikke klage, holder mit hold tættere. Jeg mandede mig op for min mor, sammen med min bror. Ikke flere call. Jeg har ikke brug for en stylist, baby. Niggas ved godt, man har stil. Hun spørger, hvorfor jeg halter og sagde til en baby, der er packs i mine jeans.